alle mulige fede fag. Du har den levet. Så det er godt for skændskab. Prøv at bage jo. Du var tiden gå. Fuck, hvor var det fedt. Jeg kan synge mere tilbage. Den svedigste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det var så fedt. Det er så fucking godt at gå på højskole. Det stiger så hårdt, ja det var big time. Så brystet røv til det her. Det er underholdende det her. Det var så fedt bare at være der. Der var madhold. Altid med. Kylling med tafler er der. Mathias melder til talent næste år. Ja, rygte samspil, så hyggede vi Max. Come on. Cirka, Walter, Anissa spiller sex. Og når vi havde arbejdslag, vi følte sådan en vis. Vi kunne være grænne, han var også så føles. Nu var tiden gået. Fuck, hvor var det fedt. Kom mere tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den svedigste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det? Det var så fedt. Det er så fucking hot at gå på højskole. Styrer for hårdt, ja det var big time. Ej, nu kan vi ikke have en anden en, jeg godt kan. Jo, har du ikke det? Nej, I like it. Eller seriøst, Mathias skal melde dig til X-Factor eller sådan Hallo, noget. I like it, så synger jeg. Vi skal også komme så er det rigtig enig. Nej, I like it, så synger jeg. Ja, vi går med rigtig en du pik. Det kan jeg. Ja, Nej, kan vi ikke tage det en ved sang du mig? problemer, er det ikke? Både mig og Jochen kender. Jochen, det skal være en dansk sang.